Velkommen til. Vil du gerne lige starte med at kort introducere dig selv og fortælle lidt om, hvilke webshops du driver? Ja, Eller forretninger? ja, jeg hedder Kasper, og jeg er 21 år, unge iværksætter. Jeg har drevet forskellige webshops i en længere periode, faktisk over 2-3 år. Og jeg har brændt mig på noget, hvilket jeg har lært af, jeg har fået erfaring af. Jeg startede noget nemt indkøb, det var nemt indkøb i starten. Og ja, det var noget, hvor jeg skulle med nogle ældre med indkøb, og fik nogle kunder den vej igennem. Men omsætningen var simpelthen ikke god nok i forhold til, hvad jeg brugte omkostninger. Ja. Og det brændte mig på, og det stoppede jeg så med. Og fik en masse erfaring, en masse kontakter, og som jeg så brugte videre. Og så efterfølgende startede mit eget tøjmærke. Blackbox hed det. Det har jeg stadigvæk. Jeg har brugt utrolig lang tid på det. Det er jeg i gang med at sælge nu. Jeg har fået forskellige bud på det. Okay. Og så har jeg startet noget, der hedder Billy Pots. Efterfølgende en webshop, som kører helt fantastisk nu. Ja. Og der har vi i går, der sendte vi 115 ordre. Ja. Så det går super godt med det. Ja. Men som iværksætter, hvordan kom du i gang med det? Er det noget, du altid har vidst, at du ville gå og lave, eller hvordan kom det ind i billedet? Jamen mange iværksættere, eller mange der gerne vil blive iværksættere, de går og tror, at virksomhed det er kæmpe stort. Man skal have mange penge for at kunne starte det, og derfor er der ikke så mange, der tør at bruge sig ud i det. Men jeg lærte igennem min bror, som startede noget med nogle powerbanks, at det faktisk ikke var så svært, som man troede. Man kan få sat en webshop op igennem, selv lave en, og så kan man få startet det igennem den vej. Ja. Så det er ikke særlig svært. Jeps. Men nu med for eksempel Billy Pots og Blackbox der, hvordan kom du fra da du fik ideen, og så til du fik ført det ud i verden? Hvordan kan du forklare sådan step for step, hvad der skete? Ja. Hvad skal til for det? Ja, altså jeg vil starte noget, da jeg startede Blackbox, der ville jeg starte noget nyt, noget andet tøj, end det der var set på markedet før. Og jeg vil gøre det så enkelt som muligt, så folk ikke skulle bruge rundt på siden, og ikke kunne finde alle mulige varer og sådan noget. Så jeg gjorde det enkelt, og så tænker jeg, ja, nu starter jeg et land, og så fik jeg nogle leverandører fra Kina, som leverede med tøj, og fik sat en hjemmeside op, som tog lang tid, fordi jeg var uerfaren og sådan noget, så det tog et halvt til et helt år, fik sat hjemmesiden op med de rigtige ting, der skulle på og forskellige ting. Og så fik jeg sat noget salg i gang, og fik en Facebook-side op, og fik nogle blogger på, og så har jeg sådan set tjene mine penge gennem den vej. Ja. Var der nogen som sådan forhindringer, du stødte på i processen? Der har været mange forhindringer. Jeg har tænkt mange gange, at det her det går ikke, og det kan jeg ikke leve af. Men iværksætteren har drevet mig frem, og hvilket også er grund til, at jeg er blevet ved. Og i den dag i dag, der kan jeg næsten ikke leve af Billy Pots. Men jeg elsker at arbejde med unge og børn, og det er også derfor, jeg er vikar. Ja. Men jeg har haft mange problemer med det. Men nu, når du sælger tøj på Blackbox, ja, så er det noget, har du altid interesseret dig for tøj og vil arbejde med det? Eller er det også... Det var egentlig et desperat håb om, at jeg kunne starte et eller andet. Da jeg havde et nemt indkøb, det gik ned. Og så ville jeg bare starte noget nyt. Og havde egentlig ikke tænkt over, hvad forbrugeren har brug for. Og derfor startede jeg et tøjmærke. Hvis vi en dag i dag, at hvis jeg har haft de erfaringer, som jeg havde dengang, eller som jeg har nu, så ville jeg ikke have startet Blackbox på det tidspunkt, jeg startede det. Fordi at når du laver en forretning, så skal du tænke på, hvad har forbrugeren brug for, og hvad vil de betale for det. Og der er simpelthen så mange, markedet er så mættet inden for tøj. Så det, hvis jeg skulle give et råd til andre, så lad være med at starte et tøjmærke, hvis man ikke har en kæmpe kapital at gøre godt med. Ja. Men så på Billy Pots, der sælger du iPhone-tilbehør. Ja. Hvor lang tid har den side været oppe? Den har været oppe i godt vel 3 måneder. 3-4 måneder. Og det er jo rimelig imponerende, hvis du siger, at du allerede nu kan leve af det. Ja, vi omsætter for omkring 30.000 om måneden. Så det er rimelig imponerende i forhold til, hvad vi har. Men så for at promovere og reklamere for dine produkter og sådan noget, hvordan har du båret dig ad med det? Som sagt har jeg fået en masse kontakter igennem mit iværksætternetværk. Og der har jeg fået noget hjælp til noget Facebook-marketing, som giver utrolig godt, og noget Google AdWords, som er annoncer på Google. Og så har jeg fået en masse blogger,
til at reklamere for mig. For eksempel senere i dag, der skal jeg faktisk snakke med Gustav inden for tv eller andet, og han skal reklamere for det, for nogle høretelefoner eller andet. Det er dyrt, men vi regner med at omsætte for i hvert fald 10 gange så meget, som vi betaler, ikke? Så Okay. det, ja. Men i din karriere som iværksætter, hvad er så det næste skridt, du vil tage? Er du klar over det? Jeg har et nyt projekt på banen. Apropos tøj, så har min kæreste er iværksætter, som sælger pigetøj. Og det går godt, men jeg ved, at hvis jeg kommer til at hjælpe hende, og vi laver noget sammen, så kommer det til at gå endnu bedre. Så vi starter det APS her om en måned. Jeg skal til møde med revisoren i dag, og så får vi det APS op at køre med noget tøj. Okay. Ja. Det er så ikke et mærke, det er bare tøj til piger, med blonde ting og forskellige ting, det sælger godt. Og så kender du Søren Bælum fra Deluxe Life? Ja, jeg har snakket med ham, ja. Ja. Han udtaler sig til BT, at da han gik på handelsskolen, der har han hverken lært, hvordan man skal lave et momsregnskab, så man ikke bliver ruineret af et skattesmæk. Og han har heller ikke lært noget så basalt som at få et CVR-nummer. Hvad synes du om det? Men jeg havde faktisk jeg havde problemer med moms og skat, og det er jo en ting, når man laver en virksomhed. Man skal ikke rode sig ud i, hvis man ikke, altså man skal styre på sit moms og det der regnskab, før man roder sig ud i det her, fordi hvis man laver en virksomhed, og man ikke har styr på det her, så kan man risikere at få kæmpe bøder. Ja, da jeg startede NemIndkøb, der havde jeg ikke styr på, hvordan man beretter moms og forskellige ting og sådan noget, og det har bidt mig om, fordi at lige nu der har jeg fået en kæmpe bøde af skat, fordi at jeg ikke indrettet de moms, som jeg skulle. Ja. Men jeg kan godt følge ham, at man lærer ikke det, man skal på handelsskole i forhold til momsregnskab og sådan noget. Ja, men så også, er det ikke for dårligt, at politikerne de går ud og siger, at vi mangler rigtig mange unge iværksættere, men at de så ikke har lappet de huller, der nu engang er i uddannelsessystemet? Jo, det er helt klart. Altså helt klart. Jeg har så lad mig fortælle, at for 10 år siden, der var det endnu sværere at lave regnskaber og forskellige ting og sådan noget. Det blev nemmere for iværksættere at lave de her momsregnskaber og forskellige ting og sådan noget. Men jeg synes helt klart, at de skulle lave et eller andet hvad skal man sige, relateret til det her momsregnskab på handelsskolen. Fordi det er jo derfor, man går over på handelsskolen. Det er noget med business og forskellige ting, ikke? Ja. Og så sidst men ikke mindst, hvad har du, hvis du skal give dit bedste råd til andre unge iværksættere, hvad vil det så være? Jamen det vil helt klart være at finde man har jo ikke den største kapital, det de fleste har i hvert fald ikke på som studerende. Og jeg vil så foreslå også folk at starte som studerende, fordi at når du flytter hjemmefra og sådan noget, så har du slet ikke nogen penge at gå godt med. De fleste bor hjemme og sådan noget, så start med at lave en virksomhed, hvis du interesserer dig for det, mens du bor hjemme. Og så find en nichevirksomhed, som du mener, du kan sælge. Der er ikke nogen grund til at rode sig ud i et kæmpe projekt, som jeg gjorde, og så ikke have penge til at kunne gøre det færdigt. Ja. Så start noget, du ved, du kan markedsføre, du kan have råd til at køre. Ja, super. Så men tak for snakken. Ja, det er mig, der takker. Super.